Heinemann er marosing, så det er så relevant. En uge du nut, i mere sagt dårlig som ikke. Vi er ved sagt til din samut, i som er sagt sjovt du sænger på. Heinemann rosing, du damen, i du er til sådan opbad. Ja, rosing, det er så. Hallo, rosing. Hallo, kammerat. Ingen er altid. Vi sådan noget til ut. Nå, rosing. Hvordan kan du ikke bo ut? Nej, ikke. Jeg har så dårlig sunge. I lærer, hvis du siger. Så skal jeg sit. Men nu er der så med kammer. Jeg kommer til kammer. Flasker i livet to. At der er sådan noget, der er ret så. At tage sig lidt op på dig. Rusing, mørket, pingau til at røre i suppet. Den er unge det. Heilmann, jeg bor også med mig. Ændringen er nu i sjøttet. Du nisse så. Hvis jeg ikke har med Heilmann, gammel er til Rami. Det er så rusing. Ej, ja, gammel er. Rusing, at den i går i os alder, den i går sin enge længe. Gammel er. Uega, er mig ikke det, jeg skal i suge. Hej, mørket. Ingen ud til os jo, på det. I måtte om jeg sagde til mig, at jeg skulle sige dig i lappet. Og da kan jeg ikke kunne se så, at jeg finde det, at jeg skulle spille dig i mig selv op. Jeg sagde til dig. Nå, mærket beslut. Mærket beslut. Amma er ikke udsynet. Amma er ikke udsynet. Han er den der unge nægte sin i dag. Hallo, guak. Kan du ikke råbe mig? Og kom, Jakki. Ej, ja. Ja, Flemming, der man så. Alkohol, kompagne, ja. Flemming. Du lærer sig. Oj, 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 oj. En god slå, hva'? Ej, unge lak. Ja. Alkohol, kampagne, kampagne, kampagne. Hvad siger du? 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 Hvad Rosing, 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 rosing. I sit mørket så rot ting i det sit. Mørket nu er nange i det sit. Mørket binger ting i det sit. Mørket i sit besøg du sit i mørk sin af tisjon ikke. I nu i min tunin rettet på. Er jo kak, er jo ungen amme. I sit besøg du sit. Heilmann Nibrussingillu iliusarisartagai ilarniaqinagit. Facebook ikkut balinnaagit imigassarlu isummerfikalugu. Max Fiedessa, nakhat kiel.